det eller andet. Og sådan kan jeg ikke have. Så går jeg ned igen og kraftedeme forlanger 28 mere. Og det er jeg brug for. Det var ikke meningen, jeg vil bruge dem så hurtigt med grund af problemer. Så røg den så hurtigt, og lige der gik lovligt med antal og holde øje med den og have til hver dag, og jeg får meget i den her kom i væk.